Åh, det er dejligt. Det er lang tid siden, at vi har vundet, så selvom der er et opgør igen på fredag, så giver det noget selvtillid. Vi ved udmærket godt, at kvalitetsmæssigt, der er der stadig nogle mangler, men det har været en hård sæson for os, og det kan man jo også se lidt i dagens kamp, at det bærer præg, at folk leder jo efter deres niveau, så alle de sejre, vi kan få, om det så på den ene eller anden måde, det er vigtigt for os. Du så de første 75 minutter fra bænken, spillede sig sidste kvarter. Hvilken kamp så du egentlig? Jamen, jeg ser jo en flok gutter, som kæmper og gør alt, hvad de kan, ikke? Og vi møder også et Hvidovre-hold, som har vundet mange kampe i første division, så på den måde, så er det to forskellige hold, der møder hinanden. Et hold med masser af selvtillid, og også som mangler lidt, og det synes jeg også, at det bærer lidt præg af, ikke? Ja, drengene gør alt, hvad de kan, og der er ikke en finger at sætte på det, så kvalitetsmæssigt mangler der jo nogle ting, og de sidste procenter, dem går vi og kæmper for at få fat i, og det kan forhåbentlig sådan nogle sejre her være med til at hjælpe på. Vores mål er at være i semifinalen til næste år, så vi har en gulerod i opstarten. Så det er det, vi kæmper for. Det var dig, der blev matchvinder i dag med dit mål. Bolle tælles gennem det. Ja, altså. Det er jo sådan oftest tilfældigheder, som gør, at man nogle gange havner i de der situationer, hvor man synes, der er plads til at skyde. Så ja, oftest er der jo altid folk, som siger, skyd nu og skyd nu, men Man føler også, at man skal være i en position, som retfærdiggør, at man skal skyde på mål. En gang imellem, der hakker man jo bolden af helvede til, og så i dag, så rammer man den jo perfekt. Så det er jo bare skønt. Det var også det, vi snakkede om op i Hvidovre, ikke? Eller op i Viborg, da vi spillede det, at vi havde masser af afslutninger for den distance, og faktisk tættere på. Men der sparkede vi over mål, så man skal jo ramme målet for at score, og jeg er glad for at score. Det siger sig selv. Det var årets sidste kamp her på Sydbank Park. Var det også årets bedste mål på Sydbank Park, vi så i dag? Ja, det tror jeg. Det synes jeg.